Processen er fuld af tvivl, den har været i 10 år. Det er noget af det, der er besværligt ved at skrive. Der er også mange gode ting ved at skrive, men det der konstante nagende tvivl på, om man kan finde ud af det, eller om man måske crasher totalt. Ikke? Det er som at få bind for øjnene, og blive fløjet med helikopter ud over havet, og smidt ned et eller andet sted med besked på, at nu skal du svømme direkte til havnen i Denver. Der er ikke nogen havn i Denver, men det ved man ikke på det tidspunkt. Så man svømmer og prøver at finde vej hen til havnen. Man er fuldstændig på herrens mark eller herrens hav. Den der følelse af at fare vild i det, man laver, og så bare ende et eller andet sted. Og man ender aldrig der, hvor det var planen, man skulle ende. Det er noget særligt med fysiske bøger, fordi de ældes jo. Ligesom jeg selv gør. De er sådan langsomt slidt ned og til sidst forsvinder. De lever formentlig længere end mig. Hver eneste lille enhed er noget, som nogen har brugt måneder på og meget tankekraft for at fremstille. Ikke? Og kunne blive forfatter eller og skrive bøger? Hvornår begyndte de tanker at komme? Meget tidligt. Det begyndte allerede, da jeg var teenager, men jeg havde ikke selvtillid nok til at gå i gang med det. Derfor lavede jeg alt muligt andet i mange, mange år. Men da jeg kom til en bygd i Østgrønland, hvor arbejdet består i at tage vare på folks helbred, og så der er ikke så meget at lave som til hverdag. Og der sad jeg på sygeplejestationen og skrev og skrev og skrev, og der for første gang kom der noget mere systematiseret arbejde ind i det, og målrettet. Så der blev jeg bevidst om, at okay, det er det her, jeg skal. Og så skrev jeg 3 bøger i den periode der, som ikke duede, men det var alligevel en lærerig proces. Jeg anede ikke, hvordan man skulle skrive en bog. Og så tog jeg Truman Capotes Mit Koldt Blod, og skrev den af i hånden, kan jeg huske. Det tog en vinter. Jeg tænkte måske, at hans stil kunne ligesom sive over i mig, så jeg kunne skrive ligesom ham. Jeg føler egentlig altid, at jeg skriver op imod noget, jeg læser. Og hvis jeg så lige ramler ind i en bog, der skuffer mig, eller som jeg synes er dårlig, så kan jeg nærmest få skrivekrise. Okay. Fordi det er... Ja, jeg får en slags depression at læse dårlig litteratur. Ja. Og jeg bliver så vred på forfatteren. Jeg har faktisk lyst til at gøre forfatteren fortræd. Hvorfor bliver Grønland ved med at fylde så meget for dig personligt, at du ikke rigtig kan slippe? Det er så kompliceret, ikke? Jeg er nødt til at skrive en roman for at forklare dig det. Ja, ja. Og det er sådan set det, jeg har gjort. Men efterhånden, som jeg arbejdede mig ind i den her, så tænkte jeg, okay, jeg skal faktisk få det til at handle om en familie, som jeg har skrevet om i de 2 foregående bøger, bare uden at vide det. Og altså, det komplicerede tingene yderligere, og for den der til at falde på plads. Men det er faktisk ikke kun sådan et plot trick. Det handler om grundproblematikken i trilogien, nemlig om, hvem er jeg egentlig? Hvor kommer jeg fra? Hvem er min far? Hvor hører jeg til? Jeg er en blanding, og hvad er det så en blanding af danskere og grønlænder? Og hvad betyder det egentlig for noget? Og kan man overhovedet være en blanding? Det er man vel egentlig ikke. Man er jo helt... Det er vigtigt for mig at mit personlige grund. Jeg har ikke sådan et politisk projekt, og det er heller ikke et opgør med kolonitiden eller sådan noget. Det må folk gerne læse ind i det, hvis de gerne vil det. Men hvis jeg har en intention med det på en eller anden måde, så kan man godt sige, at den er lidt pædagogisk, fordi folk ved for lidt om Grønlands historie, og de skal så ikke gå til mine romaner for at vide, hvad der egentlig skete. Fordi det, der sker i mine romaner, det sker i mine romaner. Så skete der også noget i Grønlands historie, og der skal man så gå til historiebøgerne. Jeg kom derop og ville være et andet menneske. Jeg har brug for at skifte identitet på en måde. Og det tror jeg også tit, at det, der er bevæggrunden og motivet, når man emigrerer. Og det kan man godt sige, man gør, når man flytter til et andet kontinent, som Grønland jo er. Så er det vel, fordi man har den der bagtanke, okay, nu vil jeg udfordre, hvem jeg er, og prøve noget helt andet. Og når man gør det, så kan det være, at det faktisk sker, og at ens identitet bliver udfordret.
Og det kan være farligt, og det kan også være meget spændende. Og det skete alt sammen for mig. Det blev meget dramatisk, og det blev også traumatisk. Og det førte til en masse ting, der gav mig skyldfølelse, men også en befrielse. Altså en meget kompliceret række følelser, som på en måde modsiger hinanden. Og det, der er det gode ved skønlitteratur, at den godt må modsige hinanden. Altså, den må ikke være, behøver ikke være konsistent eller entydig. Den perfekte roman skal være en hårdknude af selvmodsigelser. Så det passer perfekt til det levede liv, som også er en hårdknude af selvmodsigelser, ikke? Og den der, alle de der selvmodsigelser og modstridende følelser, jeg havde i mit møde med Grønland og grønlændere og mit forsøg på ligesom at leve mig ind i landet og nærmest blive en grønlænder eller en kalak. Det mener jeg kun kan få udtryk i et romanværk. Det forløsende øjeblik, det er, når jeg sidder inde hos Mette og Simon, mine redaktører, og jeg kan mærke på samtalen, at okay, det her, det kommer faktisk til at fungere. Det er det forløsende øjeblik, og det, der føler jeg en lettelse, og der føler jeg ligesom, det byrden går af mine skuldre. Jeg har det ligesom Rufus i romanen, der afslutter med at sige, arbejdet er afsluttet, arbejdet kan begynde. Så det er en lettelse. Det er ikke så meget en lettelse, at det er overstået. Det er en lettelse at føle, at det faktisk lykkes, og jeg synes, jeg har fået samlet alle trådene og fået det til at fungere. Ja. Det var en lettelse, fordi jeg må sige, lige indtil næsten jeg var færdig, så har jeg været meget usikker på, om det overhovedet kunne hænge sammen. Ikke?